Ved printrammer, der er vi gode til storformat print til udsmykning. Det er vores 2 hovedgrupper, som er den klassiske plakat i fotorammer i alverdens størrelser og varianter. Og så er det også især vores lejrsprint, hvor vi kan være mere kreative med størrelser fra helt små til meget store størrelser og forskellige typer indramning til dem. Hos os betyder kvaliteten jo alt. Det er der, hvor vi gerne vil skille os ud og være bedre end de mange andre ting, man kan få på markedet. Og også, at vi laver alt på vores egen fabrik her, gør, at vi sikrer, at vi har helt styr på håndværket. Det, som vi gerne vil skille os ud på, er jo, at vi gerne vil være med fra start til slut. Vi kan både generere kunst, og vi kan også hjælpe virksomhederne i, hvor de skal implementere det her kunst i deres virksomheder. Og så tager vi jo altid udgangspunkt i virksomhedens DNA. Og der er mulighederne jo i, at hvis virksomheden har egne billeder, dem kan vi bruge. Og et nyt element, vi har fået at arbejde med, det er jo kunstig intelligens, AI. Og det bruger vi jo flittigt i og med, at vi kan generere billeder, som der passer rigtig godt til den enkelte virksomhed. En anden sidebemærkning, som der gør sig rigtig godt gældende, det er jo, at canvasgalleri, det er jo ikke bare pænt at kigge på, men det har også en støjnedsættende effekt. Vi elsker det, vi gør, fordi vi er med fra den første idé ude ved kunden og hjælper der til, at vi leverer et produkt her i huset af højeste kvalitet, som vi er lidt nørdet med. Så elsker vi bare glade kunder i alt det, vi laver fra idé til produkt.